Goddag igen. Nå, min telefon løb tør for strøm. Og fordi jeg blev ringet op af en af mine venner. Eller tidligere venner, eller hvad skal man kalde det. Egentlig ikke har snakket med i lang tid. Og så gik jeg jo selvfølgelig snakke med ham. Og så løb telefonen tør for strøm. Derfor. Da jeg så skulle filme videre. Så. Nå. Jeg nåede til det med interessernes hierarki og alle de der afslutninger. Vel, øhm, der er egentlig ikke så meget at sige om det mere. Øh, fordi, men nu vil jeg fortælle, hvordan mine interesser udmønter sig. Hvordan udmønter interessen for køleteknik sig? Hvordan eksisterer interessen for varmeanlæg? Og hvordan virker højspændingsinteressen? Det vil jeg selvfølgelig fortælle, inden jeg går til den store med vandkraftværket til sidst i videoen. Interessen for køleteknik. Lad os tage den, fordi den er nemmest at tage. Fordi vi har et køleanlæg hernede, ikke? Se, vi har jo kompressoren, ikke? Kompressoren, kompressoren, kondensatoren, og så har vi selvfølgelig et væld af rør og fittings og ventiler, som også interesserer mig på køleanlægget. Det er sådan et køleanlæg interesserer mig. Øh, nu skal vi lige se, hvad der er ved her. Nu skal vi lige have gemt tryktank. Interessen for køleteknik er ekstremt kraftfuld øhm, Og den er jo selvfølgelig baseret på rør og fittings Som de, som de fleste interesser af den her type er øhm, Og med rør og fittings ikke? Der menes selvfølgelig koverør Og der menes ventiler, tørfiltre, skueglas og lignende Samt kondensoren og kompressoren ikke? Men hvilke opgaver vil der være i køleanlæg som interesserer mig? Se, interessen for køleteknik, det er jo selvfølgelig en såkaldt følgeinteresse, hvilket betyder, at den følger med, hvis det er følger en af de andre interesser. Det betyder selvfølgelig, at på et, på et bryggeri eller et kraftvarmeværk, der vil jo primært et bryggeri ikke, der vil jo være køleanlæg også. Og så kan interessen for køleanlæg i den princippet komme i spil. Men det kommer igen an på, hvad det er for et kølemiddel, der er anvendt i anlægget. Ammoniak interesserer mig ikke. Øh, CO2 interesserer mig. Køleanlæg interesserer mig. Så. Øh, så det vil jo selvfølgelig være forskellige former for at skille ad. Kompressorer, servicere kompressorerne. skillerør, rør og fitingslag. Udskift tørfiltre, skueglas og lignende. Samt bløde de her dele fast i køleanlægget. Samt mindre opgaver på kondensatorerne. Kondensatorer. I Industrielle køleanlæg interesserer mig ikke. Kondensator i små køleanlæg interesserer mig. Så derfor er køleanlægsinteressen interessen ikke særlig stor, fordi mange af de her øh, optimer og Blue Star kondensatorer, de begynder at udgå, fordi at kølemidlet ændrer sig. Og så forsvinder interessen simpelthen for det. Selvom den stadigvæk eksisterer internt, så eksisterer forsvinder den eksterne interesse det er jo selvfølgelig det, vi skal snakke om nu. De eksterne interesser. For eksempel med køleteknikken, jamen en eksterne interesse, det er simpelthen et drømmejob. Eller et job i hvert fald. Om det er drømmejobbet, det vides ikke. Det er simpelthen en eksterne form for en interesse. Nu har jeg gennemgået den eksterne interesse for køleanlæg. Nu vil jeg gennemgå den eksterne interesse for højspændingsanlæggene. Nej, lad os tage fjernvarmen først. Luftkompressorer findes kun som en intern interesse. Interessen for luftkompressorer er ikke særlig stor og eksternt, og derfor kan den ikke rigtig svare sig at bruge den. Selvom der selvfølgelig er luftkompressorer på et bryggeri, det er helt sikkert. I hvert, fald, I hvert fald nogle bryggerier kan der være luftkompressorer på, så er det selvfølgelig en af de ting, der er der. Den helt nøjagtige interesse for fjernvarmeanlæg er jo delt i tre rent faktisk og den er både intern og ekstern, den er interesse rent faktisk. Og det er lidt specielt, når den er det. Øhm. Interessen for varmeanlæg vil jo typisk basere sig på rør og fittings. Typisk vil et primært værktøj, hvis, den her, hvis interessen for varmeanlæg den skal være der, det vil da det her værktøj, der vil være den primære interesse. Ikke? Øhm. Nu har jeg godt nok ikke en momentnøgle hernede, men det kommer vi tilbage til i den næste video. <laughs> interessen for fjernvarme det er for at være rørarbejde og rør og ventiler og lignende, som jeg har fortalt på nogle af de andre videoer. Um, interessen for køleanlæg og varmeanlæg er jo beslægtet med hinanden, fordi de findes på et bryggeri, begge to. Um, okay. Varmeanlæg skal jo selvfølgelig defineres som damp varmband, hitvand eller lignende, fremført i jernrør, stålrør eller rustfri mejerirør. Nu har jeg godt nok ikke nogen rejerifitting hernede, hvor jeg står og filmer i dag, men det kan vi altid tage på et andet tidspunkt. Hmm. Hvor skal vi starte henne? <tryk> ja, lad os starte med varmeanlægene. Altså fjernvarmeanlæggende. Interessen for fjernvarme er rent eksternt ikke særlig stor, fordi fjernvarmeanlægget typisk vil være ude ved kunder og forbrugere. Derfor er interessen for varme fjernvarmeanlæg per definition ikke særlig stor rent eksternt. Internt øh, anvender jeg jo selvfølgelig Cloros TD58, TD60 og gerne TD50, hvis den findes. Internt anvendes også andre forskellige ventiler øh, AVDS, Danfoss IVD og lignende i interessen. Ikke? den interesse er selvfølgelig mest ekstern, når det er dampanlæg, eller ikke damp, fjernvarmevand. Men der er dog nogle undtagelser, fordi en Danfoss IVD kan bruges til damp og damp og derfor vil Danfoss IVD-ventilen også være en ekstern ventil, rent interessemæssigt. Øhm, eksternt vil interessen for fjernvarme ikke være særlig stor, men så er der damprør, øh, hvor det er damp i stedet for varm grønt fjernvarmevand. Damprør er en generelt ekstern interesse. Jeg har ikke ret mange dampfittings herhjemme, og det er fordi, jeg ikke har brugt tid på at få fat i dem. Det er ikke fordi, jeg ikke kan få fat i dem. Det kan jeg godt. Jeg har to dampventiler. Jeg tror, jeg har en øh, vandudskiller, altså en steam trap, og så har jeg en manometerrør, altså en pigtail. De er de to dampfittings, jeg har. Øhm, jo, så har jeg selvfølgelig også Danfors IVD-ventil. Det er også damp, den kan bruges til. Interessen for varme rør vil altså derfor primært basere sig på damprør, fordi de findes på en fabrik. Et stort industrielt anlæg, hvor man går fast som tekniker på fabrikken og vedligeholder varmeanlægget. Det er sådan set den måde, varmeanlægsinteressen udmyndler sig på. så er der selvfølgelig den næste interesse. Højspændingsanlægning, men den tager vi lige bagefter. I et damprør vil den her også være det primære værktøj i interessemæssigt. Fordi at det med at gå og skrue ventiler og trykreduktionsventiler, tryk differenstrykregulator og lignende på, det vil selvfølgelig være den her, vi til det. Så vil man selvfølgelig bruge en stor topnøgle eller en svensknøgle til flancerne. Den har jeg jo selvfølgelig ikke lige hernede lige nu. Interessen for varmeanlæg af den her type er jo selvfølgelig, når det er en ekstern interesse, altså et job, så vil den selvfølgelig blive defineret direkte. Udskiftning af ventiler, service på ventiler, service på pumperne, og pumper, der menes altså cirkulationspumper, service på fødevandspumperne kommer jeg nemlig tilbage til, måske, måske en anden video, ikke? Service på øh, rørsystemerne, udskiftning af fittings, gevindfittings, fittings, ikke, med den her øh, svejsning af rør. Vel, det kan godt være, at jeg skal have svejsekursus så jeg kan lave nogle fritidsprojekter også med det. Det er de ting, der er. Det er jo selvfølgelig den interesse. Men rent faktisk, så er der flere interesser, der er endnu større. Øhm, og det er jo selvfølgelig interessen for, øh, hvad skal man sige, processanlægget, der er på fabrikken også. Det er så en ekstra interesse, der begynder at binde sig sammen med interessen. Både fordi et kedelanlæg, og nu går vi nemlig til den. Et kedelanlæg vil jo selvfølgelig indeholde en masse procesudstyr, styretavler og det hele, styring og det hele. Derfor vil interessen for processanlægget også være med i den her interesse for fjernvarmen interessen for pumper, altså pumper og kompressorer, de vil rent faktisk ligge i en speciel interessegruppe, fordi de forbinder, fordi der både er elektrisk anlæg eller maskininstallation på dem, og, og, de rent faktisk også har nogle, ja, de pumper og en kompressor, det med rør, og så maskinanlægget i form af motorinstallationen, ikke? To forskellige interesser, der er blandt sammen. Uh, det har et specielt navn, det der, som jeg bruger for det, når det er blandt sammen på den måde. Men nok om det. Så den eksterne interesse af varmeanlægget vil altså være pumper, og eller vil være rør og fittings på fabrikkerne. Det vil også omfatte, på et bryggeri vil det omfatte de forskellige procesrør og til øl og sodavand og lignende. Det vil ikke omfatte uh, rør til giftige kemikalier, dem vil jeg helst ikke røre ved inklusive ammoniakkøleanlægget. Det vil jeg helst heller ikke komme i kontakt med. Men det bliver måske på, den, det bliver måske på en anden video, eller på et tidspunkt i den her video, jeg forklarer det. Med hvad der er ulemper ved nogle af de her interesser. Den sidste interesse, det er jo selvfølgelig den, der har fyldt meget på YouTube-kanalen. Det er højspændingsanlæggene. Højspændingsanlæg er jo vel det er jo ikke det, jeg havde troet, det var. Men rent faktisk er der nogle ting i højspændingsanlæggene, som jeg er begyndt at forstå, som interesserer mig rigtig, rigtig kraftigt. Og dem vil jeg selvfølgelig gå ind i nu. Øh, så. Interessen for højspænding er i dag primært centreret omkring 60 kV-snittet. Øhm, interessen for lavere spændinger er ikke til stede, og interessen for højere spændinger er heller ikke til stede. Der er jo selvfølgelig forvirring om, hvad 60 kV-anlæg forstås ved. Jeg har også været lidt forvirret over, hvordan det fungerer og sådan noget. Så vi tager selvfølgelig snakken fra bunden af. Interessen for 60 kV består jo primært af to ting. Det ene, det er jo selvfølgelig øh, samleskinden og isolatorerne ude på friluftstationen samt denne udenfor på stationen. Er ikke. Den her interesse er jo selvfølgelig speciel, fordi der også indeholder afbrydere, adskiller og lignende udstyr udenfor, som, som alle, alle, sammen er monteret med en isolator eller flere isolatorer. Under tiden en højspændingsafbryder vil typisk bestå af seks isolatorer, og det vil en adskiller også. En transformer kan have også seks isolatorer. <tryk> uh, så hvad det angår. Interessen for 60 kV omfatter også ledninger mellem udstyret. Hvis vi nu siger, at det her det var en afbryder, så vil det jo være en ledning fra strømtransformeren over på afbryderen. Ikke? Det er jo selvfølgelig også det, der er i det. Den hele er i det <tryk> Så ledninger mellem udstyret. Ledninger mellem materiellet er interessen. <tryk> yes. Um. Så er der jo selvfølgelig kabler og kabellægning. Den interesse står kun for 10 eller 5 af højspændingsinteressen. Ikke? Hvis det er 10 kV, så står den kun for 5 Hvis det er 60 kV indenafslutninger inde på 60 så står den op for op imod 10 af interessen. Men man kan altså godt undvære kabelindeafslutningerne i sådan et job. Fordi det der er i det, nu når vi snakker om industri og procesanlæg, det er rent faktisk i en 360 der er rent faktisk styring re styringsteknik. Der er ikke regulering i 360 men der er styringsteknik, og det er jeg rigtig god til. Der er relæstyringer i en Jeg nævner ingen navne, og jeg går ikke specifikt ind i de forskellige netselskaber stationer, vel. Men jeg går specifikt ind i, hvad det er for en relæbeskyttelse, der er i en station i alle transformerstationer vil der være en, udenfor vil der jo være, alle 30 udenfor vil der være en strømtransformer og en spændingstransformer ved hver indgående luftledning. For en indgående ledning fra en transformer over til skinnen vil der typisk kun være strømtransformer. Men det er forskelligt fra netselskab til netselskab. Øhm, fra de her strøm- og spændingstransformer går der sådan nogle kabler ind, og det vil så være styrekabler, hvis de er blykabler, så vil det selvfølgelig blive specielt det her. Men er det almindelige armerede plastkabler, så vil det selvfølgelig være normalt interesse for regulering til styringsteknik. De her styrkabler går for de her transformere direkte ind i stationen til en klemræk inde i en tavle. Øhm. I den klemrække, der sidder der sådan nogle klemmer, der går op, hvor ledningerne fra styrkablet bliver adskilt fra ledningerne op i, op i relæerne. fra de her relæer vil der så være nogle udgange for de her relæstyringer her, som så går tilbage gennem nogle andre styrekabler måske, eller måske det samme styrekabel afhængig af netselskab. Og de går så tilbage udenfor til udstyret, og så går de op i afbrydere og adskiller. Og disse styrekabler kan simpelthen give afbryderen besked på at slå strømmen fra, hvis der er en fejl, hvis der er nedfaldet en gren, eller hvis der er en, der kører tibelad op i en eh, 60 kV luftledning Så vil relæstyringen simpelthen give højspændingsafbryderen besked om at koble fra. Ganske simpelt. Øhm, så interessen for 60 kV kan mod, mod min forventning jo så også indeholde styrings- og reguleringsteknik i et vist omfang. Så det er relæstyringer. <tryk> Meget kraftig interesse rent faktisk for 60 kV nettet. Men interessen for 60 kV-snittet er da rent øh, udbredelsesmæssigt mindre end interessen for varmeanlægene. Men interessen for varmerøret er da rigtig, rigtig kraftig. Øhm, men det er interessen for 60 kV også. Jeg vil jo af gode grunde, når jeg begynder at sætte to job op mod hinanden og holder dem op og kigger på dem, så vil jeg aldrig nogensinde vurdere et netselskab på deres oliekabler, selvom interessen for oliekabler, især de flade oliekabler, er ganske store, ikke? så vil jeg ikke aldrig nogensinde vurdere nogen på det, fordi man ikke bruger dem mere, og som regel skal have dem væk. Så vil jeg selvfølgelig ikke vurdere nogen på det. Um. Men er de til stede, så vil det stadigvæk gøre, at interessen er meget større, end, man lige, end jeg lige umiddelbart har regnet ud. Så hvad det angår. Okay, nu er der gået 17 minutter af den her video. Det er helt utroligt, hvor længe det tager at forklare alle de her ting. Øhm. Nu går jeg selvfølgelig ind i, hvordan interessen for dampkedelanlæg og damprør kan kombineres med interessen for højspænding, og hvad jeg skal være opmærksom på. Interessen for 60 kV er jo selvfølgelig den vigtigste højspændingsinteresse. Øhm. Og det er jo, når jeg siger 60 kV, så mener jeg 60 kV. Så ved jeg godt, at der kan være nogle, at spændingen kan variere, hvis du sætter et måleapparat på, og den kan variere lidt afhængig af, hvor stor forbrug der. er. Det er ikke det, der er min pointe. Det er 60 kV, ikke 50, ikke 30, ikke 6, og ikke 4 kV, eller er det 3 kV? Jeg kan ikke lige huske, hvad den næste er andet af. Det er altså 60, og det er kun noget, et ø, driftansvarligt netselskab på land har. Øhm, og det er jo selvfølgelig vest for store Det er derfor, jeg rent faktisk går ind og specificerer, at det er 60 kV. Der kan godt være andet arbejde arbejder, andre opgaver i det samme netselskab, men det er 60 kV-anlægget, de bliver vurderet på. <laughs> um. Så er der jo selvfølgelig interessen for varmerørene. Og igen, det er damprør, der menes, når det er varmeanlæg. Den interesse er også rigtig, rigtig kraftfuld. Og den vil jeg selvfølgelig også gennemgå øh, direkte på et eller andet tidspunkt, hvordan det hænger sammen. Det giver jo sig selv, når jeg har de her store interesser, de plejer at komme i klins med hinanden. Og det er jo typisk interessen for varmeanlæg og varmerørene, der kommer i klins med interessen for 60 kV ikke? Og jeg har snakket om på nogle af de andre videoer, at den her krig mellem interesser, det gør, at jeg får nogle mærkelige manifestationer, som ikke er så gode. Men jeg kan jo godt samle de to interesser i én interesse. Det kræver bare, og det har jeg også gjort rent faktisk med de her manifestationer, så jeg kan rent faktisk ikke se, hvorfor universet skulle bide af mig. Jeg har rent faktisk samlet interesserne i, én, i et felt. Nu venter jeg bare på, at det sker. Øhm. Interessen for 60 kV er jo selvfølgelig den kraftigste interesse, man kan få. Men interessen for varmeanlæggene er rent, øh, rent udbredelsesmæssigt lidt større. Men de to ting kan altså godt forbindes med hinanden, hvis man ved, hvordan man skal gøre det. Så er der jo selvfølgelig den grundlæggende beskrivelse af, øh, hvordan interesserne hænger sammen med hinanden. Den har jeg været inde i, øh, og den her interessepyramide, jeg er ret sikker på, at jeg har et video om det sidste år, om hvordan de hænger sammen. Så det tænker jeg selvfølgelig lige at øh, forklare der. Så er der jo selvfølgelig hele øh, grund den grundlæggende måde, interesserne er bygget op på. Og den øhm, går jeg selvfølgelig også ind i på et tidspunkt, hvordan det virker. Jeg tænker i øvrigt, at nu har jeg gennemgået alt det her. Øh, også at jeg ikke ved, hvilken interesse der vinder nu. Det får vi at se. Nu er jeg manifesteret alle interesser lige meget med JHS-feltet, så nu burde alle lige have lige chancer, ikke? Så må vi se, om de alle sammen vinder på samme tid.